we choose to go to the moon? We choose to go to the moon in this decade and do the other things, not because they are easy, but because they are hard. Sådan lød det, da præsident Kennedy i sin berømte rumtale den 12. september 1961 fortalte, at USA havde tænkt sig at tage til månen. Siden har kun 24 astronauter taget den næsten 400.000 km lange tur til månen. Men måske bliver 2018 året, hvor de første private rumturister tilbagelægger en lige så stor afstand. Kapløbet er på vej ind i sin sidste afgørende fase. Good morning, everyone, from Blue Origin's launch site in beautiful West Texas. Command end to start. 2, 1. Sådan så det ud for nylig, da det private rumfirma Blue Origin gennemførte en testflyvning af deres rumfartøj. Det her er godt nok en dukke, der bliver skudt ud i rummet, men firmaet arbejder altså på at blive de første til også at sende mennesker afsted. Og det er de ikke ene om. Sådan her ser entreprenøren og rigmanden Elon Musks drøm om rumfart ud. Hans ambition er at sende turister rundt om jorden i et rumskib fra New York til Shanghai på 39 minutter. Faktisk er hans ambition, at du skal kunne flyve alle steder hen i verden på under en time. Og så er der ham her. Hello everybody, Richard here. Well, as you know, supersonic travel is a bit of an obsession of mine. Virgin Galactic's human spaceflight program will take everyday passengers to space and back. Every day. Launcher One will launch small satellites and help industries with data and connectivity from space. And the spaceship company is manufacturing vehicles of the future, including Boom's supersonic jets. Velkommen i studiet, Per Wimmer. Tusind tak. Finansmand, eventyrer og kommende astronaut. Som er antydet, er det så flot. Vi er klar. Det er godt. Og Sten Aller Jørgensen ved siden af mig, velkommen til os. Til dig, tidligere formand for Dansk Selskab for Rumfartsforskning og talentambassadør hos Science Talenter. Per Wimmer, du har købt billet til at komme med Richard Branson, som vi lige så her for et øjeblik siden, og hans Virgin Galactic. Kommer du afsted i år? Det håber vi meget. Vi har været meget tålmodige undervejs. Det har taget væsentligt længere, end vi regnede med. Men så mange gode ting, de tager tid, og vi giver aldrig op. Jeg har fortsat for at kæmpe for min drøm, som jeg startede for 18 år siden, tilbage i 2000. Så det har været et langt maraton, men det er dejligt at se, at nu er vi ved at være tæt på nippet til at kunne tage afsted. Og hvad er det, der gør, at du nu ved, at nu er du altså tæt på? Det er, at vi har nu været igennem så mange tests efterhånden af Spaceship 2. Den har været igennem både den ene og den anden tur osv. Og vi er nu i den sidste fase, det der hedder Power Test Flight. Og når man først går ind i Power Test Flight Mode, så er det der, hvor astronauterne de bliver rigtig, rigtig begejstrede, fordi det er den sidste del af det. Hvor lang tid den tager, og der er ting, der kan gå galt og alle den slags ting, der er forbehold på det. Men vi er i slutfasen, så det er jo dejligt endelig at kunne være der. Og hvad er det så, du ser frem til? Altså, hvis nu du kommer afsted? En oplevelse for livet. Jeg har jo lavet mange eventyr tidligere som eventyr. Jeg har rejst i 72 lande. Jeg har dykket med hajer på Fiji. Jeg har stået på ski i 5.500 meters højde. Jeg har lavet verdenshistoriens første tandems skydive, altså faldskærmsudspring over Mount Everest tilbage i 2008. Så jeg har prøvet mange af de her spændende ting på landjorden, både oppe og nede. Men det ultimative eventyr, det må være at forlade den jord. Hvorfor? Fordi man kan, fordi det er muligt, og fordi som eventyr, der handler det jo om at skubbe grænserne længere ud. Altså det handler om. For mig, der driver uddannelsen, det at lære noget nyt, og det gør du ved at lave fejl. Det gør du også ved at skubbe grænserne længere ud af, om det er opad eller i nedadgående retning. Mm. Sten Aller Jørgensen, hvilke andre, det her det er så Richard Bransons projekt, hvilke andre lignende private projekter er der for privat rumfart, og hvad går de ud på? Ja, først og fremmest så er der jo, som vi så her, Blue Origin med Amazon-milliardæren Jeff Bezos i spidsen, ikke? Som har bygget den her raket, der hedder New Shepard, som ligesom Per Wimmer skal op med Virgin Galactic, det der hedder en suborbital bane. Så man går ikke i kredsløb om jorden. Du bliver dybest set skudt op og ned igen. Mm. Og
Virgin Galactic gør det som et fly. Blue Origin, de gør det med en raket med sådan en lille kapsel på spidsen. Og hvis man ser resten af den raket, så kan man se filmet indenfra den her dukke, der ligger derinde og kommer næsten helt ud i rummet. Ikke? De kom 76 km op. Det er så godt som rummet. Ikke? Man skal så huske, at fra en superorbital bane og til at gå i kredsløb, der er meget, meget langt. Men altså, er det så dybest set ligesom at komme ud og flyve det her, eller hvad? Nej, jeg vil sige, det er formodentlig meget anderledes end at komme ud og flyve, fordi du bliver trykket gevaldigt meget tilbage i dit sæde, mens raketten starter, ikke? Og så skyder du jo op i rummet. Og så kan du meget hurtigt opleve, at du bliver vægtløs. Og hvis du kigger ud af vinduet, kan du se, at himlen bliver kulsort selv ved højlys dag. Og du kan se, at jorden buer ganske, ganske svagt, fordi den jo er rundt. Så det er væsentligt anderledes. Og så har du så et typisk 10-15 minutters vægtløshed, og så begynder kapslen så at komme ned i jordens atmosfære igen, og der bliver den jo så bremset ned. Så der vil du igen mærke, at du bliver presset ned i dit sæde ret kraftigt. Det her er, tror jeg nok, Blue Origin, er det ikke det? Jo, lige præcis. Det er den video, de opgjorde her den 12. Ja. December. Ja. Og det er jo en lang historie, ikke? Fordi det tager jo et stykke tid at komme derop. Der kan I se raketten der med udstødningen. Og altså, den her raket, den er jo meget, meget mindre end en, man skal bruge til at komme i kredsløb om jorden. Fordi så skal vi i kredsløb om jorden, så skal vi dels højere op, og dels skal vi jo begynde at flyve sidelæns og komme helt op på 28.000 km i timen. Ja, det skal jo meget hurtigere. Og hvor hurtigt flyver den der? Jeg ved faktisk ikke, hvor hurtigt den kommer op at flyve. Jeg tænker en 3-4 gange lydens hastighed eller sådan noget. Ikke? Den skal bare kunne komme så hurtigt op i fart, at når den slukker motoren, så kan den falde det sidste stykke vejen op over de her 100 km og så ned igen. Man har valgt at sige 100 km, det er sådan den magiske grænse, det er der rummet begynder. Så hvis man har været over 100 km, så kan man kalde sig astronaut. Per Wimmer, fortæl mig lige om den rejse, du skal på. Hvordan kommer den til at forløbe? Jamen helt konkret forløber den således, vi skal have den sidste del af træningen. Jeg har været igennem en hel del træning indtil videre, blandt andet i vægtløs tilstand. Jeg har siddet i centrifugen, både i Rusland og i USA, og blev slynget rundt hurtigere og hurtigere, hvor man faktisk simulerer 100% en raketopsendelse. Man føler de her G-kraftpåvirkninger på kroppen. Og så har jeg derudover også fløjet nogle af verdens hurtigste jagerfly, hvor jeg faktisk allerede i dag har været på kanten af rummet, om man vil, op i 27 km højde eller ca. 80.000 fod. I en hastighed af 3 gange lydens hastighed. Så jeg har set den krumme jord. Jeg kan bekræfte, den er rund. fordi det er bare at vide. Den er ikke flad. Præcis, den er ikke flad. Så jeg har sådan været lidt deroppe af i forbindelse med træning. Netop for, at kroppen vender sig til de her store tryk, vi får. Vi skal kunne klare 6G den her vej. Det svarer til, at man ligger sig ned på gulvet og får 6 personer, der står oven på en. Og så 3G, der trækker blodet ud af hovedet på samme tid. Det er selvfølgelig ubehageligt, og jo mere blod man trækker ud, jo mere er chancen for, at man besvimer. Men der går vi igennem nogle træningssessioner for at modvirke det. Risiko for at være lystlået. Altså, jeg kan sagtens forstå det her fascinerende. Det er jo fantastisk fascinerende. Jeg kan absolut sagtens forstå. Super fascinerende. Men samtidig så også tænker jeg, hold kæft, ellers tak. Altså, at blive slynget rundt i en anden centrifuge og få alt muligt sat ovenpå mig. Og man kan ikke komme ud. Man kan ikke komme væk. Nej, men sådan er det at være eventyr. Sådan er det, når man skal ud og bryde grænser. Og specielt, hvis vi skal forlade den jord. Vi har tyngdekraften, og hvis vi skal længere ud, end en almindelig fly kan klare, jamen, så skal der raketter til. Og sådan er matematikken, sådan er fysikken. Det kan vi ikke komme udenom. Men heldigvis er det jo prøvet, testet af tidligere astronauter og kosmonauter. Så vi skal igennem noget af det samme. Der er en risiko ved det her, ikke? Der var en testflyvning for relativt nylig, som ikke endte, som den skulle, ikke? Jo, vi havde et uheld i, jeg tror, det var 09, hvor der var 3, der blev dræbt nede på jorden. Det var mere en industriel ulykke, altså hvor tingene eksploderede ved en meget, meget varm dag ude i ørken. Det var nogle af mekanikerne, der simpelthen, jeg tror, der var en utæt pakning der, fordi det er noget meget eksplosivt noget, vi har med at gøre. Og så i den 31. oktober 2014, der skete der en testpilot, der kom til at gøre en fejl, og det gjorde, at raketten faldt ned, desværre. Ja, vi har nogle billeder, som viser, hvordan den testflyvning sluttede. Altså Virgin Galactics Spaceship 2 faldt ned i ørkenen i Californien, hvor piloten altså døde. Hvordan lever du med den trussel? Hvordan glæder du dig? Og samtidig bære bevidstheden om, at den risiko hører med videre? Jeg glæder mig som et lille barn til juleaften. Det bliver for mig en fantastisk oplevelse. Men det er klart, der er risiko ved den slags ting. Jeg ville selvfølgelig ikke gøre det, hvis jeg følte, at risikoen var for stor. Dengang vi kiggede på Mount Everest, der besluttede jeg mig mod at kravle op ad bjerget, simpelthen fordi risikoen er for høj. Den ligger op i nærmere 10%. Hvorimod at lave et faldskærmsudspring over det, mente vi havde en lavere risikoprofil. Det at tage i rummet er nok tilsvarende, mener vi,
hvad der svarede til flyindustrien tilbage i 1920'erne og 30'erne, hvor det stadig var lidt nyt og lidt spændende, og det var regeringer og velhavende personer, som var med i det. Så det er lidt sammenlignet med det. Jeg tror, at risikoen ligger i de lavere procenter, om ikke under 1%. Så den er stadigvæk acceptabel. We've always known that commercial space... Der var lige Richard Branson ind fra højre, men han forsvandt igen. Jo, men han dukker op, når du mindst forventer det. Han er overalt. Han er omnipræsent, inklusiv i rummet, som han selv siger, Virgin er space of Virgin Territory. Og det fik mig faktisk til at tænke på, Branson har haft den her drøm, ligesom du har i masser af år, og nu bliver den virkelig, kun for nogle ganske få, som er velhavende som du selv. Hvornår tror I, at det her det bliver turisme for mere end de meget få? Altså, jeg tror, man skal passe på med at kalde det rumturisme. Altså, fordi når man siger turisme, så er der mange mennesker, der tænker charterrejse til Mallorca. Og det er jo altså noget, altså, som... Altså, lyder det ikke helt, vel? Nej, det er jo det. Det er jo det. Det er i høj grad stadigvæk for de få. Det, jeg tror, der kommer til at ske, det er, at vi har nogle folk, som driver en udvikling. Og den udvikling, den fører til billigere rumrejser. Så charterrejser til månen, det bliver heller ikke en realitet inden for en overskuelig fremtid. Men altså, nu så vi Elon Musks planer her om at sende mennesker fra den ene ende af jorden til den anden på 39 minutter. Ikke? De kommer også til at opleve den der enorme kraft, der trykker ind ned, når den starter. Og det er selvfølgelig fordi, der har han set, der er et marked. Der er ikke et marked for at sende mennesker til Mars lige pt. Men der er et marked for at sende folk fra den ene ende af jorden til den anden hurtigt. Der er folk, der vil betale ekstra for at komme hurtigt fra A til B. Og hans idé er jo, at man kan genbruge raketter. Raketter plejer at være engangsmaskiner. Ikke? Ved at genbruge dem, har han indset, så kan vi selvfølgelig gøre ting meget billigere. Og det kan drive en udvikling, som samtidig kan give os langt, langt billigere rejser til lavt jordkredsløb til månen og senere til Mars også. Og hvornår er vi der? Det er jo svært at svare på. Ikke? Det kommer helt an på, hvordan udviklingen går. Ikke? Altså, i bedste fald, så fungerer det hele. Ikke? Men altså, som vi har set i Virgin Galactics tilfælde, et uheld kan sætte ting, udviklingen rigtig, rigtig mange år tilbage. Så det er ikke rigtigt til at sige. Hvis alt går vel, så håber jeg da... Altså, Elon Musk, han stod jo her i oktober måned på konferencen i USA og sagde, at han ser, at de begynder at sende ting og mennesker til Mars inden for de næste 5-10 år. Ikke? Og da folk begyndte at grine, så siger han, at det er faktisk ikke en vittighed. 5 år i min bog er ret længe. Ikke? Det er ret sjovt. Per Wimmer, hvad er dit mål, når du forhåbentlig senere i år har været på den her rejse? Hvad er så din næste rejse? Ja, som eventyr, så stopper du aldrig. Det er jo ligesom at køre på en cykel. Ikke? Hvis du stopper og falder af cyklen, så er det ikke så sjovt. Så man skal blive ved. Så mit mål med rummet er at blive ved. Altså komme op igen, tage længere ud, tage længere væk og den slags ting. Men derudover så mere sådan, generelt som eventyr, kigger jeg jo hele tiden på nye eventyr. Jeg har da også et par stykker liggende nede i skuffen, som ligger og ulmer. Men jeg tager én ting ad gangen. Og nu er det rummet i første omgang, vi er stærkt fokuseret på. Det er super spændende. Det er noget, som driver hjertet. Det er en drøm, som jeg har haft i mange, mange år. Og det er en drøm, jeg aldrig har givet op. Og det er en drøm, jeg bliver ved med, indtil den er fuldstændig udført. Og det er dejligt at se, at det nu kommer til at ske. Du sover med rumdragten på. Det gør jeg nok den dag, jeg kommer hjem. Tak skal du have. Per Wimmer, tak skal du have. Og også mange tak til Sten Aller Jørgensen. Tak.